Hej. Hej, velkommen til den her video. Altså, er det min kanal, eller er det din kanal? Ja. Hvorfor tror du, du skal sige det? Du var det, du sagde, jeg skulle sige det. Du må gerne sige det. Nej, du siger det. Nej, jeg siger det. Hej, og velkommen til den her video, som i dag er en julegavehaul. Den er lidt forsinket, jeg vil gerne have den op lidt før, men vi har simpelthen alle sammen haft brækssyge, så vi har bare ligget hele familien. Det var Laura, der startede med at have det juleaften, og så har vi andre også haft det. Men nu er vi sådan nogenlunde på toppen igen, så nu kan vi endelig filme den her video. Og Freja, hun gad ikke være med, hvilket er fuck nederen. Så synes jeg, vi skal skrive nogle kommentarer om, at I savner Freja, så jeg kan få hende til at være med i næste video. Ej, der er lige en hund her under bordet. Hvis I hører lidt smaskelyd, så er det bare Enya i baggrunden. Vi har jo det der med, at folk, der er over 18, det vil sige alle andre Laura, basically, de får kun én gave. Alle dem over 18 trækker en person, som vi skal give en gave til. Men man får så ikke en gave af Laura, eller man skal også give en gave til Laura. Så jeg har ikke fået vildt mange gaver, men Laura har nu et par gaver, hun kan vise. Enya. Nu er Enya udenfor, to sig. Men ja, og så har vi også, jo også fået spillegaver. Ja, den tænker vi jo også viser, bare fordi for at have noget at vise. Men Laura, vil du starte med at vise dine gaver? Jeg tror bare, jeg faktisk bare starter med det her Johnny Juice gavekort. Det var en spillegave. Den er 50 kroner gavekort. Når man ligesom laver det der pakkespil, så alle sådan trækker en gave, pakker den op, og så kan man ligesom bygge gaver. Så det vil sige, at jeg valgte deres nogle 6 af den her gave, kan man sige. Ja, jeg havde først den her, men så sagde Laura den fra mig, desværre. Og så de her tusser, som jeg også har fået, som jeg fik faktisk med den her kop. Jeg ved ikke, om man kan bruge den til at faglægge den her kop med tusserne, fordi jeg tror, det er jo porcelæntusser, det her. Det ved jeg heller ikke. Hvis jeg skal være honest, så det er noget, jeg har fået en gave fra mit arbejde, som jeg så giver videre. Jeg håber ikke, at nogen fra mit arbejde ser det her. Det er lidt mere Laura, end det er mig. Og så har jeg fået et gavekort til Tia til 100 kroner, som der er meget dejligt, fordi Tia har alle mulige sjove ting. Og det er altid dejligt at have et gavekort til det, fordi jeg bruger faktisk rigtig mange penge derinde. Jeg har fået det af Freja. Hvad køber du så for Tia? I gave, så fik jeg faktisk nok de falsk efeu, eller de der plantestrimler ned af væggen, og som jeg blev købt i Tia. Så derfor tænkte jeg, at jeg godt kunne bruge dem her, hvis jeg kan finde dem, bruge mit gavekort til det. Så ligesom, så kan jeg fylde væggen ud med dem, for lige nu, jeg fik kun 2. Og så har jeg fået en dejlig squishmallow. Ej, det tror jeg også, jeg ønskede dig. By the way, hvis I vil se, hvad vi ønskede os, så kan I tjekke vores julegave-ønskevideo. Den popper lige op i hjørnet her. Jeg ønskede mig faktisk også den her. Den er også cute. Og så det store dyre. Uuuuh. Så fik jeg det her sæt. Det er farveblyeren, det hedder Carandash. Med, hvor mange farver var det? 76. Ja, det taber mig. Det kostede så sådan 2.000 kroner. Det er meget dyrt eller sådan noget. Det var også den ting, så alle har ligesom sat penge ind til det her. Det du fået af alle, der skulle give dig julegave. Ja. Yeah. Og hvad er der specielt ved det der? De blander og farver rigtig dejligt sammen. Og det forklarer jeg også i den sidste video, det kan holde i rigtig lang tid. Ligesom hvis man tegner en tegning, så kan ligesom skifte over årene. Altså, det skal så selvfølgelig være sådan 100 år, men det kommer jeg selvfølgelig sådan lige pludselig. Hvis jeg nu bliver rigtig kendt eller sådan noget, og jeg selv jeg har nogle tegninger, men det ved man aldrig, om det skal eller ej. Så har jeg fået nogle skitseblokke og noget papir og skitseblokke, som er rigtig gode. Så har jeg fået det her papir, som jeg ønsker mig. Jeg har fået nogle i forskellige farver, og egentlig sådan noget, der hedder neutral et eller andet med sådan rigtig beige farve. Men det er jeg rigtig glad for, fordi det kan man også bruge til alt muligt. Så det er i det, som jeg har fået. Det er det, du har fået. Tusind tak for alle dem, der har givet mig gaver, selvfølgelig. Yes. Vi kan starte med min spillegave. Der har jeg fået en hårbørste og nogle, hvad hedder sådan der, Oreos med strawberry cheesecake. Så har jeg fået en Carmex og nogle chokolade. Det var min første spilgave. Og min anden, der har jeg fået et gavekort til Salling Group, som er sådan Netto, Bilka og Føtex og noget. Det har jeg selv købt. Var nede i min lokale Netto. Den gik jeg altså efter. Det er bare dejligt brugbart. Alle kan bruge penge i Netto. Du har været købe en Ben & Jerry? Nej, det koster 70. Jeg kan købe makrel og rugbrød. Det er fantastisk. Det er ikke fantastisk. Sådan er det, når man er flyttet hjemmefra og er på SU. Så er det bare det drøm, det her. Så er Laura. Har jeg fået det her virkelig flotte skærebræt. Vi joker jo lidt med i den der julegave-ønskevideo, at jeg ønsker mig skærebræt, hvilket Laura synes er ret kedeligt. Og så har hun selv givet mig et skærebræt. Ja, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave til dig. Den er virkelig flot. Virkelig flot malet, hvilket vi kan se det her. Til gengæld så kan man ikke bruge den, fordi der åbenbart ikke var mere lagt. Ja, alt var for gammelt, ikke? Det var sådan noget, det blev sådan grønt og sådan beige og helt klumpet og sådan noget. Så det er bare et pynteskærebræt. Til gengæld er det også ret flot. Ej, har du også selv skåret det? Ja, det er lidt ujævnt, men ja, det er selv skåret. What, sygt. Er det så lavet i sløjt eller hvad? Ja. Det er sgu ret sejt. Det er jeg virkelig glad for. Ej, du har sgu da glemt at vise min gave til dig. Hvad? Jeg gav dig nogle sokker, kan du huske det? Nå ja, men jeg glemte at tage dem. Det er fordi alle lægger noget af mine sokker nu, men du skal sortere dem alle, så.
No. Jeg har også givet Laura en gave, bare lige så I ved det. Det er ja. Kun hende, der har givet mig en. Det var sådan en masse sokker. Hvor mange har du givet til mig? Du har givet mig sådan 8 stykker eller sådan noget. Jeg har givet en masse mærkelige sokker. Fordi det er altid dejligt at have mærkelige sokker. Fordi hvis man ligesom har sko på, jeg kan næsten ikke se de mærkelige sokker. Så kan man så godt bare have på for sjov. Det er fordi sidste år, der ønskede Laura så specifikt sokker med pomfritter på. Og nu fandt jeg en masse sokker med sådan marshmallows og candy floss og burger og sådan noget der. Og så tænkte jeg, at det må lige være Laura. Det er jo ikke pænt at have dem på, men det er jo slet ikke sjovt, fordi at det er jo sjovt at have på derhjemme og sådan noget. Yeah. Så jeg kan rigtig godt lide dem og sådan noget. Ja, det var godt. Så er Enya, vores hund, fik jeg det her batteri. Jeg kom hjem, og så var der lidt krise, fordi at jeg havde bestilt en batteri, som var kommet her hjem til mine forældre. Og så fik jeg at vide, at Enya havde spist. Det var bare, pakkemanden havde bare lagt den udenfor, og så hvad der er udenfor, det spiser Enya ligesom. Så jeg troede, at jeg havde mistet det her batteri. Jeg tænkte bare sådan, det er rimelig farligt, hvis hun spiser et batteri. Men så fik jeg så en pakkejulegave, hvor der stod, det var fra Enya. Men jeg har godt nok selv betalt for det, men stadig tak, Enya. Jeg er glad for mit ekstra batteri til mit kamera. Nå, jeg må beklage dig lige, hvis du kommer en masse sollys ind på kameraet, så det ser lidt lyst ud. Der er ikke rigtig så meget at gøre ved det. Jeg kan ikke rigtig styre solen. Men ja, så er min far, har jeg fået et ND-filter. Og et ND-filter, det er basically, nu når vi snakker om sol i linsen, det er en solbrille til kameralinsen, som gør, at man kan filme udenfor, uden at alt bliver totalt overeksponeret, altså alt totalt lyst. Så kan du bruge den nu, da? Men der er faktisk et ND-filter på det her kamera, men det kan stadig ikke klare direkte sol. Yes, I kan se det her, så kan man dreje det, og så gør det mørkere og lysere. Og det er jeg sygt glad for, det mangler faktisk, jeg havde ikke ønsket mig det, for jeg ikke tænkt at ønske mig det. Det gik altså gjort det rimelig nemt at regne ud, det var min far, der har givet mig det, fordi mig og min far, vi er begge ret interesserede i kamera og sådan noget. Og vi er ligesom de eneste, der deler den her passion. Og så er den eneste, der ved, at jeg manglede ND filter, fordi jeg har ringet til ham og klaget over det. Og så er den også den eneste, der ved, hvilken linse jeg har. Det skal passe til den linse. Så den var rimelig nem at gætte. Og så har jeg af Freja, har jeg fået den her Hey net, jeg ønskede mig. Jeg synes bare, den er fucking flot. Jeg synes, det der blå og røde er virkelig pænt. Og så synes jeg bare, det er stort og flot, så kan jeg, når jeg er ude og købe ind. Jeg mangler bare nogle pæne net. Jeg har kun sådan nogle virkelig grimme, slidte nogen. Så den er jeg glad for. Og så har jeg også fået nogle tallerkener, jeg ønskede mig, som hedder Ida Organic Design by John Jensen. Jeg har godt nok ønsket mig de små frokosttallerkener, men jeg synes også, de er lige så flotte i store. Dem har jeg fået 4 stykker af, der er forskellige former. Jeg synes, de er virkelig fede. Er du blevet ridset, eller hvad? Det er lidt beskidt i face. No, whatever. Som da jeg lige havde ønsket mig den her størrelse, så er jeg stadig sygt glad for dem. Jeg synes, de er virkelig flotte. Og aesthetic. Så tusind tak, Freja. Og det var egentlig vores julegaver, og jeg er ret glad for mine. Hvad med dig? Det er også rigtig glad. Nok mest for det store farveblyantsæt, fordi du var meget dyrt, og virkelig håb, at jeg fik det. Og så fik jeg også nogle ekstra gaver, så det var rigtig også dejligt, at jeg fik dem. Så nu har du i hvert fald ikke brug for at ønske blyanter i lang tid, hva'? Tror du ikke, de holder lang tid, det der? Nej, jeg tror kun, de holder en dag. Men så er der gerne tilbage ind og sige, vil du sige, at vi afslutter den ting, man siger? Men har nu like og subscribe. Tak fordi I så med. Ja, og vi ses i næste video. Ja, det er rigtigt. Vi gjorde det. Det var flot. Men skal vi...